Og vi er tilbage igen. Mere sjov. Come on. To the point. Også forneden for helvede. Indånd den friske naturluft. Ej, det er godt ind i spraying. Ja. Gå lige lidt til side. Nu kommer der naboer ud, og han er her. Vi varmer os. Vi har glemt nøgler. Det lugter da sådan ikke lige. Åh ja, kast den der ind i. Er du klar, at det vil give en eksplosion, hvis du kaster den der ind på? Der er tryk i flasken, ikke? Så det vil sprede sig ud, når den... Ja, det vækker nok i mit. Ja, det vil nok larme lidt. Hvorfor mund? Er det unicorn? I'm fire! Så det er, man skal lave stearinlys-trækket. Det er fordi det smelter, Christian. Ja, og det er så en lektion i, hvordan man forvandler en bluse fra sort til rød. Du skal ikke brænde græsplænen af for helvede. Wow. Vi ses.